må også sige noget. Hej. Og så Peter her og Benjamin, og vi spiller Northgard. Northgard, ja, fair nok. Og jeg det skal nok blive virkelig en noobs af det her hele vejen igennem, fordi jeg ved ikke, hvordan man spiller, og det gør Benjamin. Det gør jeg heller ikke. Så det her, det er first impression, så yeah. Let's go! 5, 4, 3, 2, 1! Egentlig nu, når jeg tænker mig om, ikke? Jeg ved ikke, hvad jeg satte AI'erne på sværhedsgrad. Er du det? Det ved jeg faktisk ikke, om jeg kunne. Spændende! Du kan. Finder vi ud af, går der bare sådan 10 minutter i game, og så kommer de bare med sådan kæmpe her. Siger bare. Waiting for server is ready, what the fuck? Ja, men jeg er ved at spawne den, ikke? Okay, det var så bare sådan en lutter i tid. Waiting for player, kommer den bare siger for mig nu. Går den bare langsomt, waiting for server is ready. Nu kommer du musik. Hvem er jeg? Jeg er blå, ikke? Jo, jeg er blå. Ja, det er du. Man kan bygge noget. Hvad kan man bygge? Man kan bygge hus. Og sådan noget der. Og sådan noget der. Scout. Hvor meget træ har jeg? Det har jeg der. Hvordan bygger man det igen? Ja, det der building menu nede til højre. Okay, lyden er måske sådan pænt høj. Den er lidt høj. Den er meget høj. Kan jeg høre mig selv igen? Ja, det tænkte jeg også sådan. Kan vi se hinanden? Det gør lidt nas, mand. Bare en larm, vi kan gøre for hinanden. Altså, jeg har set lidt videoer om det. Man skal have en scoutcam, hvor du kan så sende en af dine mennesker til at scoute. Så går han rundt i områderne og opdager dem. Ja, ja. Ja, det skal være. Og så kan man også gøre folk til lomper. Hey, der er kvinder med siden. Før var det kun mænd, da jeg så et let's play for det. Fanden. Slet ikke. Ja. Ja. Så, jeg har lavet en scout. Hvad har du lavet dernede? Jeg har lavet en scout. Jeg kan også lave lomper. Og i minus 3, det kan godt være, jeg skal lave 3. Ja, man skal sætte nogen til det, og selvom man bygger det, så skal du også sætte nogen. Ja, så skal man sætte en til det, ja. Ja, lige præcis. Så er der en healer hut, det er måske også meget godt her. En food silo. Hvad gør den? Der er jo vinter i spillet. Ja. Jeg opdagede et område. Ja. Hey, hvad er det? Der er stone. Nice. En af der er vinter i spillet. Sej, stone og fisk. Ah, det er nede. Sej. Spændende. Og hvad er det der? Training camp. Den er måske også meget god at have. Skal vi ikke bare bygge en bare lige for at have? Er det ikke noget med, at man også kun kan bygge nogle bestemte... Jo, man kan kun bygge nogle bestemte ting inden for området. Ja. Spændende. Hvad skete der? I må have høres. Jeg har fundet får og ulve. Spændende. Sheep. Skal man bruge flere hus? Nå ja, det skal man sgu da også. Så bygger jeg lige et hus. Jeg har fundet en skiftbrag. Der kan jeg få penge med, jeg bare. Yay! Jeg har fundet en ulv. Når man bygger ting ind i andre områder, som man får dem. Du kan klikke på området, og så kan du kolonisere det. Åh, okay. Hvor meget? Jeg er ikke gang med at kolonisere. Men der må ikke være... Hvad er det her? Åh, der er marker her, okay, fedt. Hvad må der ikke? Der må ikke være ulve, eller hvad? Nej, du kan se nogle flere på den. For eksempel, der har to ulve i stedet på mig. Åh, jeg kan ikke kolonisere det, fordi der er... Okay, ja. Nej, det giver jo god mening. Jeg skal bygge noget fishing højere, det er sådan et eller andet sjov her, kan jeg gøre det? Jo, fish, der. Jeg har en healer højere. Det tror jeg måske også meget godt, det er at have en healer. Åh, hvad er det her? Defensive højere. Defensive target, er det ikke noget? Nice, man! Hvad var du fundet? Det er et eller andet rune sjov. Runes. Og det er sådan en agtig power-up, det er Black's Weaponsmith og sådan noget, tror jeg. Ja. Okay, der er noget imellem os, før vi kan komme hen til hinanden, tror jeg. Eller er det der måske, det der sorte areal? Ja, det er det nok. Ja, ja. Stok af med klipper også, skal jeg sige. Hey, du har fundet marker. Field. Marker. Det er du også. Og der er noget imellem os, der er et eller andet sjovt. Der er en stor bjørn i hvert fald. Brown beer.
Og iron deposit. Det er hyggeligt. Shit, mand. Og jeg kan lade long ship, dog. Shit. Hvor mange folk har jeg? Hvor kan jeg se det? Kan jeg ikke se det nogen sted? Civilians, du har der noget med... Åh, 6 som 10, okay, ja, jeg er med dig. Åh, man skal sætte nogen hen i et andet område for at bygge jo. Det hjælper ikke så meget andet. Okay, det var et kedeligt område, jeg fandt. Nu regner det, fuck og fedt. Jeg fandt en swarm. Det ser rigtig, rigtig skidt ud. Det er brug for mad. Mangler træ. Vi mangler træ. Hall of et eller andet, hvad for noget? Ja. Man kan bygge noget Hall of Scouts. Longship. What the fuck? Og marked, og training post, og hunting log kan jeg ikke bygge, men det giver meget god mening. Ja. Så, fiskemand. Og jeg får 11 mad lige nu. Organizer i fisk. Prøv lidt flere ting. Benjamin er organizer. Nå, du fik også. Ja, fedt. Okay, det kan så penge af trænelse der, okay. Gør det? Ja, gør så 20. 20, mand, og man får kun 3 lige nu. Ja. Hvordan får man så gode penge? Du kan bygge marked, eller? Hvor er marketplace, ja, det er det nok. Skal man bygge sådan en? Trading post. Trading post og marketplace. Jeg har lige bygget et marketplace, så kan vi se, hvad der sker. Sorry. Åh, det er den... Shit. Hvad er det der? Nej! Ulve! Der er ikke noget med ulve. Ulve angriber mig. Jeg tror, jeg skal have en healing hot nu. Det der, det er jo tavligt. Fuck, man. Okay, jeg bør godt kontakte, at den er en ulve. Jeg bygger også lige en healing hot nu, når vi er i gang. Hvor fanden var det den der var henne? Der. Hold da høj, nu bliver jeg bare ikke derude. Åh, der kan ikke bygges der! Ah, goddammit, mand. Du er ikke den ulv! Okay, så tager vi det område, så bygger vi... Hvad kan man så i markedet? Okay, markedet, der kan man kun sælge ting, som jeg har forstået, eller hvad? Ja, jeg tror, du skal have en trading post. Okay, man kan opgradere områderne, når man har fyldt dem ud, så koster det bare 100 for at kunne bygge én ting mere. Shit, man. Jeg kan bygge 3 mere i en område. Nej, der drev en ud. Og der lød den der. Okay, jeg skal have en healing her. Jeg skal bygge en healer. Er mine mennesker glade? Ja, okay. Det begynder at sne. Det er først nu, jeg begynder at lægge mærke til, at der var et minimap. Ja, virkelig? Der er jern i midten. Eller hvad fanden det der? Ja, er det, hvad vi kan kalde det. Ja, det er jo bare et jern, men det ligner en krystal. Og den der midten der, ja. Det. Og vi kan lade få noget lore meget, så vi gør, så vi får mere af det der lore, rune og ting. Ah. Det vil jeg også have rigtig gøre. Så, jeg har fået en healer. Og jeg healer ham der, kilden der. Og jeg er ikke nok 3. Okay, trading post. Man skal lave en trading, før man kan trade. Hvor der, okay. Skal man det? Ja. Jeg kan ham der ikke heals. Heal ham dog. Jeg tror det. Okay, man kan trade med den, hvis man begynder training post. Okay. Jeg forstår ikke det her sjov. Jeg har en healer, men en af mine settlements skal ikke blive healet. Jeg forstår ikke, hvordan det skal fungere. Og jeg skal bruge flere huse nu også. Det er fedt, man. Kan man ikke bare opgradere hus? Nej.
Jo, det kan man godt. Så skal man bare bruge sten. Åh, der kom vinteren. Halløj. Jeg får 1 plus i mad. Jeg får minus 5. Shit, man. Nå, okay, så den måde det fungerer healing på, så skal man sende manden, der skal heales, han skal sendes over til healing hotten. Okay, fair nok, jeg er med nu. Tror jeg. Og du skal sætte stået over, eller? Ja, man skal, ja. Det... Nej, oh, okay. Nu gjorde jeg ham til en healer. Bare stille den tæt på. Tror jeg, jeg ved ikke, hvad der sker. Ja, jeg har flere healer åbenbart nu. Nu har jeg for lidt mad. Vi er en fiskmand, sådan er det. Nu får jeg 2 minus i mad, men det er godt, jeg har meget af det. Der øver man altid for mig en. Ja. Må jeg godt nok ikke sige. Det er mining. Mines. Hvor er så slet ikke, man kan opgøre det ting? Okay, man skal bruge sten. Hvor fanden er der sten? Jeg har sten over med mig. Masser endda. Det er der også over. Der er 3 ulve i den område. Åh, oh, fedt. Ja, jeg kan købe sten. Hvorfor er der dødning i hovedet? Det er Christian, der logic. Der er en ulve. Ulvekrotte. Jo. Spændende. Jeg skal da en bjørn. Hvor er vores scouts egentlig henne? Og min er deroppe, jeg ser i swarm. Ja, jeg har fundet jern derude. Altså ja, mit spørgsmål er, nu kan jeg se, at der kun er 20 jern og sådan et eller andet. Så når det jern er der, så er opbrugt, så var det det. Farvel. Er det sådan? Ja, det tror jeg. Gå ud for. Skal jeg bygge en farm? Bygge farm i stedet for... Eller jeg ved, om stenet kommer igen. Det kan være sådan, efter lang tid, så kommer der måske noget nyt eller sådan et eller andet. Slap. Det kan godt være. Jeg har masser til, at jeg kan opgradere nogle ting. Hold da op, det vidste jeg ikke. Oppe i højre hjørne, vidste du det? Ja, det er lov. Det er det, der vi kan få den her mellem os. Og sådan hurtigere eller okay, fair nok. Jeg opgraderer til trading, så jeg kan faktisk trade noget af sin. Jeg overvejer at opgradere mit område, sådan så jeg kan få lov til... Hvor mange bygninger kan jeg bygge der? Der kan jeg kun bygge 2. Nu har vi hørt, han er klar igen. Det er jeg. We need more houses, I know, men jeg skal bruge sten, så ja. Kan jeg opgradere, så kan vi finde ud af det. For helvede, okay. Jeg skal have et training camp, tror jeg. Ja, det bliver jeg nødt til at bruge 100 coins for at opgradere, så jeg kan bygge én mere ting. Ja, mine, så jeg skal bruge 3. Nå, hey. Thank god, man. Får jeg mere mad og mere træ? Okay, det koster også coins at opgradere. Hvordan får man coins hurtigt? Det så skal man... Hvor? Au! Du kan skabe ting og sådan noget, der er rundt omkring på kortet. Du har et mange treasure, hvad der er. Kan man ikke sælge ting? Ja, vi kan trade med hinanden. Oh shit. Jeg bliver angrebet. Training camp. Sådan der. Og så koster det 20 coins for at få en barbar. Okay, fanden. Jeg har en, der skal heales. Jeg forstår ikke, hvordan det fungerer, det der healing show. Hvis du har en healer, og så sætter du bare din warrior over... Eller så sætter du den person, der skal heales over sådan der healing for den. Sammen med healeren, så healer den automatisk. Der er noget tid for healeren. Det var faktisk bare, at de skal være sammen. Når healing er minor, når de healer automatisk, selvom man ikke står der, eller hvad? Ja. Det finder jeg også lige ved. Okay, fanden. Og scouts has hvad? Taget skade, eller hvad? Ja. Der er vi en eller anden. Jeg tror, jeg er ved at finde en base hernede, eller så er jeg ved at finde en kæmpe. Prøv lige at kigge herhen lige om lidt, når jeg får opdaget det område. Jeg ser sådan en kæmpe skyggelse heroppe til højre. Det ser ikke særlig sjovt ud. Ja, der var
motherfuckers. Jo, du... Okay, man. du kan trade med dem. Hvis vi giver dem nok mad, så vil de join os. Shit, man. Mad! Men vi fandt en relic of the guards i midten. Han giver os 100% mere lore i det område, hvis man har den. Åh, shit, man. Jeg har lige fundet ud af, før man kan opgradere houses, så skal man opgradere town hall. Ja, det skal du bruge det med at stikke. Ja, jeg er i gang med at fikse det. Jeg får 7 minus i mad lige nu, men our clan cannot grow because they need houses! Hå, min skav fandt i 203 og 100 kul. Seriøst? Ja. Fedt, mand. Jeg håber ikke, der er sådan en bad boy der lige pludselig går i krig mod mig. Det er om. Men jeg fik nok ro nu. Ja, frøer. Nu får jeg kun. Har vi ikke snakket nok sten? Jeg mangler én sten. Kom on, tag dig sammen. Keep. Nå, hvordan går det hos dig? Ja. Jeg får en til vokker. Der sker noget sort hen. Ja, ja, jeg så det også lige ved... Kom lige hen til dig, så var det bare sådan noget. Det ser ikke godt ud. Både point for både 7-9. Okay, der kommer en eller anden... Fuck, skal vi tage nogle tropper? Hvad er en drikker? Hvad er det? Ja, det er nogle af dem her, der går op ved siden af mig også. Dem der går op på toppen af klippen i... lige over dit område, faktisk. Det er sådan nogle adder der. Åh. Oh. Er der overhovedet en måde, man kan pause det her spil på, egentlig? Nej, jeg tror, det er bare sådan, du jo, går. Jo, pause game. Åh. Oh. Ha! Så ved jeg, at det er noget så episk, og vi skal skifte episode. Hvad fuck er det der for nogen? Har ingen idé. Hvad har du gjort? Feast. Feast? Ja, feast. Organized feast. Åh, det giver penge for mig og det hele. Nice. Tak. Tror jeg. En af os skal bare bruge det, tror jeg. Så får vi væk til det. Feast bonus 2 coins. Nice. Det er helt dårligt. Der er så mange ude. Okay, der er en sort bjørn der, og der er 2 marker der. Eller, der er en marker, jeg kan få 2. Hvor man kan se ned på tiden der, hvornår det der, de der angriber der. Dernede over minimappet. Åh, det er snart. Ja, det er mori snart. Jeg fik lige set, der var noget, der blinker dernede, så tænker jeg bare, hvad fuck er det der? Hvem angriber mig? X-Pro, okay. What? Kommer min lommemænd og bare... Hey, de angriber sgu også mig. Der er sgu også... Der er også et hul her med mig. Det er noget lort. Jeg kan gøre mig big defensive. Shit. Okay, det er kun én. Det er kun én. Men det er også ikke ved. Hvad der? Kan lave noget for healet? Eller skal han virkelig være inde i området, hvor han gør i? Nej, de healer bare hele tiden. De healer bare meget langsomt. Du kan gå over på din healer, så kan du se healing af Warrior. Nå ja, det var han stod så om, han ikke lavede noget, så tænkte jeg sådan. Ja, lige præcis. Og så bliver jeg angrebet et andet sted end uld. Jeg mangler coins nu. Er der en måde, jeg kan gøre sådan til at få mine warriors igen eller hvad? Nej. Der får jeg coins igen. Okay, markedet gør sådan, så man får coins. Nice nok. Jeg
kun 3 sten tilbage i den der stenting der. Det er ikke så fedt. Og ham der vil blive healet eller hvad? Og det er I ved at fikse eller hvad? Dark far. Boy. Hvad gør for? Kan de noget? Jeg skal lige overslå nogle ulve ihjel, så kan jeg kontrollere det her område. Det er område, så kan det være. Det er sådan noget, jeg slår ihjel. Jeg tror, du kan dræbe forerne. Måske. Jeg skal i hvert fald lige kontrollere området først. Nå. Vi tager får i det her område. Det vil reduce need for firewood i 20% during winter. Men jeg kan godt slagte dem også, kan jeg se. Ja. Det er bare så, du skal bruge så meget træ om enden, tror jeg. Sten, det tager over, hvad der er for. Det må man ikke sige. Ah, det, og ham her, han er allerede smadret en mine, så det er bare sådan lidt fedt, mand. Der er mange ulve deroppe. Jeg ved ikke, om mine mennesker kan klare alle dem på én gang. Nej, ellers så kan jeg vel flygte, kan jeg ikke? For der er også sten deroppe. For kommer der seriøst aldrig sten igen, eller hvad? Leder man med at udnytte det så, det må jeg sige. Det gør, hvad der kommer sten igen nu. Der er nogle sten rundt omkring. Du har to op i dig, hvor er det? Der er tre. Tre? Der er en til farmer på. Ja, det kan man tage, hvis man kan bogte det med, man kan sende sine mænd ind og angribe. Og så nåede jeg lige at slå en af ulvene ihjel, og så nåede jeg at komme væk, inden han døde min warrior. Hvad nu? Doing winter? Okay, seriøst. Ens mænd er 30% dårligere, når de er ude for ens territorium om vinteren. Ja, hey, vi har fået noget grønt, kan jeg se. Ja. Grønt er det nu. Han er bare væk. Ja. Oh shit, mand. Jeg vil gerne. Den her video okay. Er lidt for lang. Sådan, jeg sagde 20 minutter, og nu er vi snart oppe på 25. Goddammit. Yeah. Ja, godt så. Men tusind tak, fordi I så med alle sammen, og håber, I kan lide det her let's play. Vi spiller det i hvert fald færdigt, sådan, og så må vi se, om hvordan folk tager imod det. Men ellers så giv den et like, hvis I rigtig godt kan lide det, og hvis I ikke kan lide det, så lad være. Yeah. Men ellers tusind tak fordi I så med, og I må have en rigtig god dag, og husk at subscribe, hvis I godt kan lide RKMFG. Hej hej. Hej hej.